Men Liverpool, de får også en hjælpende hånd. Ja. Af VAR. Ja. Jeg havde ikke set det, så jeg så det på stream. Okay. Jeg var sådan, umuligt det der, det ikke er straffespark. Jeg var fuld trigger umuligt, over det. Umuligt det ikke er straffe. Fuld trigger over det der. Det eneste gode ved, der var straffe, det er, at Trents aflevering bliver anerkendt. Fordi det førte til et mål. Åh, på den måde. Bro, ja, okay. Den aflevering for Trent var next level. Jamen, han er dygtig. Og Schwartz er dygtig til at dive i hvert fald. Jeg ved ikke, om han divede. Han gik bare ind i målmanden. Jamen, han går sådan til højre, sådan ind i ham. Han går ind i målmanden. Jeg forstår det ikke. Jeg så i kampen, blev der dømt straffe, hvor de sagde, der er ikke straffe, gå ud og kig på den. Eller blev der ikke dømt straffe, og de sagde, der er straffe, gå ud og kig på den. Jeg så heller ikke kampen. Jeg har kun set situationen bagefter. Ja, okay. Men jeg... Jeg går ud fra, at der ikke er blevet dømt, og så sidder der nogle blinde mennesker i VAR, der har sagt, der er straffe, og dommeren kigger. Nå, men så er der nok straffe. Så giver jeg bare ret. Selvom han kigger på skærmen, jeg ved ikke, hvad han kigger på. Han må jo stået og bestille noget for McDonald's i stedet for. Der var ikke straf, og ikke skyggen af straf. Nej, der var ingenting der. Men de vandt, og de var det mindste foran, og det var 87. Så det er ikke. Ja, ja, men generelt den kamp skulle passe at få meget mere ud af. Nå, det altså, Alisson stod en vanvittig kamp. Der var de var i hvert fald ikke, de var ikke uheldige i Liverpool. Noget siger mig, at jeg så den forkerte kamp. Ja. Jeg sad og så 0-0 dramaet ved siden af. Nå, ja, selvfølgelig. Drama, kan man sådan ikke rigtig kalde det. Nej. Leicester mod, vent, hvad? Hvad så? Leicester Brighton. Leicester Brighton spillede. Hvornår? Her i weekenden. Efter Liverpool og Arsenal? Nej. Så de spillede samtidig. De spillede samtidig med jer. Gjorde de det? Var der to kampe? Rimelig sikker på, at de har spillet samtidig med jer. Jeg kan ikke huske. Rimelig positive. Kan du lige fortælle, hvad der skete? Jeg så ikke kampen. Nå, det gjorde jeg så da. Ved du, hvad der trigger mig? Fordi det er lidt sjovt, du siger det med, at du ikke lige kan huske, at kampen er sket. Jeg har altid siddet og se highlights fra kampene. Sådan dagen inden vi skal optage. Der var en eneste kamp fra hele den her runde, jeg ikke kunne finde highlights på. Og det var Leicester mod Brighton. Konspirationsteori, den kamp var ikke spillet. Den kamp var ikke fundet sted. Det var så random. Men hvad? Patson Dijk har scoret i hvert fald til 1-0. Og så udligner Danny Welbeck. Hvad? I kampen. Jeg har ikke den her kamp fundet sted. Var det godt nok? Ja, det kan jeg da se. Altså, jeg vidste godt, de spillede. Jeg vidste godt, de skulle spille. Jeg kunne bare ikke finde highlights fra den. Så det er sjovt, at det netop bliver den kamp, du også siger, du ikke engang vidste blev spillet. Det har de tydeligvis ikke engang selv vidst, hvis de skal lægge highlights op af kampen bagefter. Det kan godt være, de har nu selvfølgelig. Men ikke det, jeg kiggede. Nej. Det er godt nok. Virkelig mærkeligt. Virkelig, virkelig random. Jamen, der er jo en liste, der har postet for en dag siden. Altså, det har jeg fået lagt mig op nu. Nej, okay. Brighton. Sorry, Brighton har postet highlights. Og det var sgu da flot. Tillykke til dem, at de kunne høre det. Nå. Ja. Det tror jeg aldrig oplevet før. Nej, okay. Jeg er blevet spillet en kamp, jeg ikke har lagt mærke til at blive spillet. Der kan man bare se. Men, det er sådan lidt et what the fuck moment. Ja, ja. Men det blev den. Ja, det er fair nok. Ja. Og sidste kamp på det her podcast. Hell ja. Lad os bare sige, hvis man har sæsonkort til Stamford Bridge PT, så nyder man nogle gode mål. Ja, det skal jeg love for. Og så skal jeg love for CX mål. Fik fjernet spindelvæv op i hjørnet. 2-0 hjemme mod Tottenham. God. Ja, og jeg callede, jeg predicted 2-0 faktisk. Gjorde du det? Nej, det gør jeg. Nu var du jo biased instant, fordi hvis man siger noget til fordel for ens eget hold, så er man biased. Det er reglen. Ja, ja, ja. Er det frispark til Harry Kane? Frispark til Harry Kane? Nej, af Harry Kane. På Thiago Silva. Skal vi heller det? Jeg synes faktisk helt af frispark. Jeg synes, vi er virkelig heldige, at det bliver dømt. Er det fordi, du ikke vil lyde... Nej, det er ikke fordi, jeg vil lyde biased. Du må da aldrig gøre det her i ryggen. Nej, men jeg synes også samtidig, at kontakten er jo så minimal. Skulle der nogensinde være dømt straffespark for sådan noget der? Skulle nogensinde være dømt frispark midt på banen, så er det også sådan lidt, ah, hold nu kæft. Jeg tror, grunden til, at der er så meget fokus på det, det er fordi, der bliver scoret, så man er sådan lidt, ah, det er også sådan lidt... Men det er da altså, klart, at han drager fordel af en strakt arm i ryggen. Jeg synes bare ikke, det er nok. Altså, jeg synes jo, det er lidt trist der med, at Thiago Silva kan mærke noget. Den mindste lille ting, som egentlig, altså, Thiago Silva, altså... falder jo legit bare fordi han lige kan mærke det der lille sådan hov, ah, jeg falder, så frispark. Altså jeg vil sige 100% hånd på hjertet, hvis vi havde scoret det der mål der, og det var blevet det var frispark, så havde jeg været fucking pissed. Men du ved jo ikke først og fremmest været pissed på din angriber, fordi den har en trang til at skal sætte en strakt arm i ryggen, når det må du ikke. Du må altså holde det hænderne for dig selv. Ja, jeg synes bare det er lidt tyndt. Jeg synes det er tyndt. Altså, jeg siger heller ikke, det er verdens største frispark. Nej. Fordi det er det bestemt ikke. Ja. Men
regler er vel bare regler? I guess er, so. Er det ikke der, den er? Jo, men jeg tror også, at det er jo bare et spørgsmål om, at de prøver at opretholde en consistency. Fordi der er bare... Og det skal dommerne i Premier League lige lade være med. Okay. Fordi de er consistently shit. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Det er selvfølgelig rigtigt. Jeg synes bare, det der med... Altså, ja. Yeah. Det er en arm, han skubber selvfølgelig. Ja, okay, det må man ikke. Det ved alle og enhver. Ja. Jeg synes bare, det er meget trend. Men det siger jeg, fordi jeg prøver at sætte mig selv i den situation. Og være sådan lidt... Prøv at overveje, hvis det var os, der har fået mål eller sådan der. Så havde jeg sgu været pist. Så havde jeg virkelig været utilfreds. Ja, okay. Så. Jeg prøver som ikke kunne finde et eller andet med det og så videre, men... Men der var rigtig, rigtig mange, der sådan generelt var enige, der ikke var frispark. Og jeg kunne også godt se, at han falder på, at han kan mærke kontakten. Ja, præcis. Så langt dermed. Mm. Men jeg vil også bare sige sådan, hvis jeg fik den der strakt arm, og han... Kunne han da blevet stående i? Måske. Ja, ja, men så problemet så er, så er der ikke frispark. Nej, det er det. Det er det var også bare klogt lavet af Thiago Silva. Men altså, han er også en rutineret her trods alt. Ja, ja, selvfølgelig. Ja, ja, jeg synes sgu egentlig, jeg ved jo godt udmærket, hvorfor det bliver dømt. Jeg synes bare, det er sådan lidt. Jeg synes, det er lidt en nederen standard, der skal sættes. Okay. Jeg er ikke så stor fan af, der bliver dømt frispark, faktisk. Og det siger jeg fuldstændig som unbiased. Og det er ikke for at prøve at lyde unbiased. Altså, det er oprigtigt min holdning til det. Fordi jeg havde 100%, hvis igen det var os, der har fået mundet sådan der, så havde jeg siddet lige nu og brokket mig virkelig meget. Færd nok. Så. Jeg skal bare lade på plads. Ja, der har været meget sådan uenighed. Ja. Især altså på Twitter selvfølgelig. Ja, ja, præcis, selvfølgelig. Og der er rigtig, rigtig mange, der siger, ikke skyggen af straffe. Og det, eller frispark hedder det. Frispark, ja. Jeg kan godt følge dem, fordi han falder på kontakten med, I don't know, jeg synes bare ikke, du må bare ikke gøre det der. Nej, det er jo også det. Det er jo, det er jo så let er det jo. Så. Anyways, der blev trods alt dumt frispark, men det betyder bestemt ikke, der er frispark. Vi skal huske det Premier League dommer. Ja, ja, præcis. Det er ikke fordi, jeg sidder, haha, jeg havde jo ret. Nej. Det kunne have været virkelig som en anden dommer, så var der dømt noget andet. Det præcis, kunne være en anden der er ikke noget, der hedder consistency overhovedet. Nej, det er præcis. Men, ja, men jeg vil så sige ligegyldigt hvad. Og så er der selvfølgelig folk, der laver den der sådan, hvis vi nu havde scoret, så er det en anden kamp. Og det selvfølgelig, fair nok, det kan jeg jo ikke så argumentere imod. Det ved man jo ikke noget om. Jeg vil bare sige ligegyldigt hvad, så dominerede vi jo Tottenham. Vi skulle vinde. Det var lidt sådan den første halvleg, hvor man sådan lidt, du kunne godt tænke, at jeg kunne Tottenham godt få noget med fra. Ja. Men anden halvleg, ja. I var all over dem. Altså, ja, fuldstændig. Vi kørte dem over. Ja. Det er jo første gang siden 2002, at der er nogen, der har slået Tottenham 4 gange på en sæson. Ja, det hold, der gjorde det sidst. Jo, ja. Det var Chelsea. 4 gange på en sæson, så er man også uheldig. Man trækker dem meget. Ja, selvfølgelig. Men det er selvfølgelig bare med dem 2 gange i Premier League, og 2 gange i... Og 2 gange i Carabao-Cuppen, fordi det var 2 legs. Så ja, det går sjovt, hvis vi... Nej, de er med ikke. Ja, Tottenham Champions League. Nej, vent, de skal da ikke. Er du ikke engang for at lave en joke? Nej, de er jo ikke engang med noget europæisk. Fuck sake. Du har ikke engang lyst til at få lavet en joke. Nej, det er fair nok, Men hvad hedder det? Ja, en god kamp. Altså, ordentligt set. Jeg så faktisk ikke... jeg så ikke første halvleg. Jeg var helt glemt kampen, der spillet. Men så er det nemt Chelsea. Ja, jeg helt glemt kampen, der spillet. Så jeg kommer hjem og siger sådan, nå ja, der er anden halvleg. Så ser jeg så med. Og så har jeg så set highlights af første halvleg siden. Men ja. Sheik leverede... Et af de bedre mål. Et af de bedre. Også bare fordi, altså det der er ved det, der er mange gode langskudsmål, men det er jo top bins. Det er jo toppest of the bins. Du kan sætte den. Den kan ikke sidde meget. Den kan faktisk ikke sidde bedre. Det er jo det. Også kan lidt, ikke. Swervet på den bold, den rammer lige ind. Han er dygtig, Sheik. Det viser han i hvert fald der. Han må meget gerne lave noget mere, altså noget der. For der viser han virkelig sådan, hvad han kan. Ja, det er jo sådan noget, vi forventer Peppe, han gør. Ja, præcis. Jeg så det her. Det her, det viser sådan meget godt, hvad der er. Så for eksempel så Clark James tweeter, at der er klokkeklart straffe, og, eller hvad hedder det, frispark, for eksempel. Og alt det der, nu må man lige stoppe med Hurricane, fordi han altid får den der behandling, han gør. Ja. Og så er der bare en, der sådan tweeter, vejledning til Clark James tweet, find PL tweet fra bredt engelsk medie, skorstræk pundit, del, tilføj nogle chalange eller kæk kommentarer, hvor egen holdning defineres som en absolut sandhed. Så er der bare en, der laver sådan en gif, bare sådan, hvor sådan, her er nogle servietter, der tager græde. Altså, og det er virkelig sådan, hele den her tråd deler bare vandene og så videre. Ja, fuldstændig. Det forstår jeg også godt. Det er sådan en, jeg synes, der er meget, meget svært at bedømme. Ja, igen, vi er uenige, så ved man det vildt. Det er det. Ja, jeg vil sige, så er der fandme en omstakken. Det er der. Ja, jeg tænker afsluttende, der er ikke noget at predict. Nej. Jeg tror, jeg vil prøve at finde noget. Hvad mener du har noget, du lige vil snakke om? Det ved jeg ikke. Bare ikke andet end London er blå. Nå hvad? London er blå. Hvad er blå? London. Og London? Ja. Tror du sagde ledningen? Ledningen er blå. London er blå. Vi er sorry. Total fans. Men vi fucking ejer jer. Altså, det er jo insane.
Altså, der er jo bare nogen hold, der bare ikke kan slå nogen bestemt hold. Det er sjovt, fordi jeg siger jo altid det der med, Arsenal er altid sådan vores lidt sådan, I turner altid op mod os. Bro, vi turner altid op mod Tottenham. Altså, vi er lige blevet udspillet af Brighton. Tottenham leverer et vildt comeback mod Leicester, så kører vi dem bare over, som om det er ingenting. Ja, yeah. Altså, det er faktisk lidt sjovt, ja. Ja, det, altså Tottenham er altid sådan, det hold, vi turner op mod. Det er faktisk ret vildt, men jeg elsker, at det lige præcis dem, vi valgte at turne op mod. Det er jo fedt nok. Ja. Yeah. Som jeg sagde, så jeg lavede tweet med det. Det må være min afrundende ord for den kamp. Kunne vi ikke bare møde Tottenham hver kamp? Nej, oh, true. Det er også lidt, oh. Men altså nej, jo, I har nogle fede kampe og så videre. Men ja, så, jeg så også bare sådan, kunne vi ikke, i forhold til NFL, kunne vi ikke bare gøre Super Bowl til en best of 7 mellem Chiefs og Bills? Okay. Men er der sådan, hvad er den, sådan, den kamp, der altid leverer fodboldmæssigt, egentlig? City og Liverpool leverer altid. Men er den ikke begyndt at skuffe lidt? Den sidste, du skulle der var Salah, og Salah skruede det der banger-mål. Var der ikke en eller anden kamp med dem, der endte 0-0? Det var måske, der var meget, der sådan sparkede straffesparket over, eller og sådan noget. Og det kan jeg slet ikke huske. Jeg synes bare altid, det er en kamp, der leverer 100%.